Superliga-mandskabet FC Helsingør har fredag eftermiddag sat førerholdet fra 1. division, Vejle, staven i en træningskamp i Snekkersten. Superligaen ligger stille i disse dage grundet landsholdskampene, og flere kampe i divisionerne er også ramt af afbud grundet spillere på nationale opgaver. Derfor har FC Helsingør og Vejle sat hinanden staven i en træningskamp på banerne i Snekkersten fredag eftermiddag kl. 13, det skriver Vejle Ilde på deres Twitter-profil. De rødblusede skulle i weekenden have mødt Esbjerg i et vaskeægte topopgør i første division, men det opgør afvikles først en gang i april, da begge hold har spillere afsted på landsholdstjeneste. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. 2 ugers gratis adgang nu.